Jeg har lige fået videre, Henning. Altså, gør hele så lidt rent. Det er bare ikke fair, bror. Det er ikke mig, der har gjort det. Og det er bare mega uretfærdigt, fordi altså... Henning er altid efter mig, og det ved han også godt selv, tror jeg. Ej, altså, han kan jo ikke lide mig, og der er ikke nogen, der tror på mig. Og så nu så skal jeg bare gøre alle mulige ting, fordi Henning siger det. Og så inspektøren, han tror på det, fordi at det er en lærer, og jeg er en elev. Og nu skal jeg bare gøre det her rent, uden nogen grund.